Altså sammen, velkommen til den her video her. Der ruder lidt, som I kan se, der nede i baggrunden. Jeg skal snart til at flytte, forhåbentlig. Det skal jeg. Det skal jeg meget snart. Lejligheden er meget snart færdig, og I får meget snart lov til at se den også. Men det er ikke det, videoen skal handle om i dag. Hvad hedder det? Jeg sidder her med en pakke med noget, som jeg ikke havde forestillet mig nogensinde, jeg skulle købe. Men nu er vi her. Det her, det er min nye laptop. Og om jeg har haft brug for en laptop-opgradering... både og. Den jeg har nu, den er egentlig fin nok, men den sådan, det, hvad er det, den jeg har nu, det er en Dell XPS 15, og jeg har egentlig været mega glad for den, men altså nu begynder den bare sådan at spinde fansene mega højt, når jeg tænder den og så videre. Altså det er lidt som om, at sådan, den er blevet sådan helt forvirret over, hvad den egentlig skal. Og den skal ligesom være stille og rolig, og den skal kunne lade normalt og så videre, men det er lidt som om, den er sådan lidt er givet op. Og det er lidt en tendens, jeg har set i forhold til mange af de laptops, jeg har haft, og det er jeg ved ikke, fordi jeg ikke behandler dem ordentligt, eller fordi at det er bare sådan Windows laptops, de opfører sig. Hvis man selvfølgelig kun bruger dem til Word dokumenter, og du bruger dem hver dag, så føler jeg ikke, at de er så dårlige igen, men hvis man ikke bruger dem så tit igen, så er det som om, at de bare går i dvale, og så er de umuligt at vække op igen. Så jeg har bestilt en computer nu, og den computer, den kan vi lige starte med lige at få pakket ud i gang her, så I kan se, hvad der er snakket om. Jeg skal nu lige se i gang, hvad der gemmer sig her, fordi det her, det er den dyreste bærbar, jeg nogensinde har købt. Den skal så også bruges til lidt noget andet, end den jeg havde før. Den var jo mest brugt til, at jeg skulle selvfølgelig lave noget videoværk på den, men så også, at jeg ligesom skulle lave skole på den. Den her, den er så udelukket til arbejde. Arbejde. Ligesom content creation. Hold da op. Det er en papkasse inde i en papkasse. Huha. Antisimp. Der er mikrofonen der. Husk at tjekke en ny taske ud. By the way. Vi skal først lige teste, om den er plads til det. Den taske her, det er nemlig nysgerrig på. Der. Vi har faktisk en gammel laptop lige her. Tekstal.dk, hvis I skal bruge en ny backpack til skolen eller lignende studiet, whatever. I kan se, det her, det er min nuværende laptop. Og den har egentlig været fin nok. Mega lækker, stor skærm. Og sindssygt lækker keyboard. Det er virkelig noget, som mange Windows laptops slet ikke kan finde ud af, det at lave godt keyboard. Keyboardet her er godt. Trackpadden er rigtig lækker. Skærm er lidt greasy og klam, men det kan man rigtig. Det er nok bare mig, der har været en retard. Men har egentlig været en fin nok laptop, men ja, jeg føler bare lidt, at den ikke, altså så er det sådan noget med, at den ikke holder særlig godt batteri. Og det er altså fordi, at der er et fullblown, det er så godt nok kun en GTX 1050, men det er stadigvæk et stort grafikkort, der stadig trækker en masse strøm. Den her derimod, der er lidt kommet nogle andre boller på suppen. Det her, det er en MacBook Pro 16 tommer. Den har kostet 21.800 kroner. Vældig dyr laptop. Og det der er med den her kontra min gamle, det er, at hvis du skal have en laptop, som skal kunne klare en masse grafiske, intense ting, spil, videoproduktion og så videre. Nu er det ikke lige fordi jeg skal spille på den her, men hvis den skal kunne trække det, så skal der være et grafikkort i den. Og det har der været, det er der i samtlige Windows laptops, som er sådan lidt mere high end og så videre. Men hvis I ved, hvis I har en gaming bærbar for eksempel, den holder ikke særlig godt strøm. Man skal næsten, den kan næsten holde 2-3 timer eller sådan noget der. Og det er selvom du kun bruger den til Word dokumenter eller hvad du gør. Den holder ikke særlig længe. Derimod så er der de her nye M1 chips, M1 Max og M1 Pro. Jeg har kun en Pro version, fordi jeg har ikke behov for så meget. Der er en M1 Pro i den her. Og det der er med den, det er at den har integreret grafik. Altså den har sådan, kan man sige, den har sådan en lille chip dime. Sådan chippen, det er ligesom, kan man sige, den samme, det er den samme plade, CPU'en og grafikkortet, altså GPU'en, de ligger på. De smeltede sammen, og de arbejder sammen. I en normal Windows computer, så er det for mest Intel eller AMD processer, som snakker sammen med en Nvidia eller AMD grafikkort. Og det gør altså bare, at strømforbruget på grafikkortet er enormt højt. Hvis man ser på de charts, der Apple de selv snakker om, så er det, at strømforbruget på den her kontra en normal, kan man sige, bærbar med stor grafikkort, og især kompakte laptops med stor grafikkort. Den her performer meget bedre på samme antal watt, og den performer det samme niveau, men med 3-4 gange mindre strøm watt. Så det glæder mig til at se, hvordan det bliver. Ja, i hvert fald batterilivetiden på laptops er lidt det, som har været rigtig træls igennem årene. Fordi hvis du køber en stor, fed, lækker laptop med mega stor grafikkort osv., så får du bare en computer, der ikke holder særlig godt strøm. Og det er uanset om du køber en Razer Blade, eller om du køber en eller anden Lenovo Legion, et eller andet fis. Så får du altså bare ikke en laptop, der er det bedste af both worlds. Hvorimod det er Apple formået at gøre her. Og ja, der er det her med, der er en notch herop. Det glæder mig godt nok lidt til at se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Har MacBook'en der virkelig en firkantet basse lasse, så har vi MagSafe kablet her, og jeg er ikke så meget en Apple nerd, men så vidt jeg forstod, så MagSafe, det er noget Apple lige havde for lang tid siden. Det var en meget sikker måde at have strømkabel lige frem for et eller andet, der kunne rive ud. Altså lad os sige, der er nogen, der hiver i stikket, så ruer stikket ud i stedet for at tage laptop med sig i faldet. Det er, hvor den bruger magneter, men ikke så stærke magneter, det gør så meget. Så har vi chargeren her på ekstremt mange watt. Så har vi selvfølgelig, det var faktisk noget, jeg lige så i en unboxing også, det var, at det der er meget specielt ved den her andre Apple-produkter, der er, at du får sorte Apple-klistermærker med. Og det får man altså kun i de her high-end Pro-produkter. Ikke med AirPods Pro eller iPhone Pro.
Kun med MacBook Pro og sikkert også de der kæmpe Macs til 30-40-50.000 eller noget. Men ja, der, altså, hvorfor skal jeg så have en ny laptop, spørger jeg måske. Jamen det er blandt andet fordi, at jeg vil gerne have en ordentlig laptop, som der også er god at have i forhold til at bare lave små bærbare tasks. Og det er den her mega god til, fordi den har det her mega power efficient batteri, frem for at hvis du har fuldblåen grafikkort i en Windows laptop, så får du bare ikke særlig godt strømforbrug på den. Så det er klart, at hvis man sidder og laver heavy task på den her, så fuldstændig tasker du også bare strømforbruget. Og så er det også fordi, at jeg gerne vil lave, kan man sige, nu skal jeg muligvis til Sverige, det skal jeg faktisk, det vil jeg godt lige sige nu på video. Jeg skal til Stockholm, fordi jeg skal til CS Media, og der er planer om at lave noget content overfra. Og der bliver det her blandt andet en del af det setup, vi kommer til at lave. Ikke fordi jeg skal sidde og game derovre, men jeg skal have noget kamera og sådan noget til. Og den kan muligvis trække det hele den der, det må vi lige se en gang. Lad os komme i gang med laptoppen her. Holy shit. Jeg har sgu aldrig haft en MacBook før, så det er sgu lidt spændende det her. Det er ikke engang, man kan finde ud af at bruge en MacBook. Så tænder den op første gang. Nå, men first impression her, det er selvfølgelig med dansk keyboard. Keyboardet, det er sgu udmærket at trykke på osv. Den er nu den så været lidt kold, fordi den lige er blevet hentet. Det var meget hurtigt startup, det der. Jeg ved ikke, om den lige skal bruges til den her touchpad her, for jeg synes godt ikke, den er sådan lidt spøjs i det. Jeg vil nok ikke anbefale nogen af jer at købe sådan en computer her, medmindre I bruger den, fordi I skal arbejde på den, og fordi det er en arbejdscomputer, altså. I tjener penge ved at have den. Hvis det er bare fordi, I skal have en skolecomputer, og den bare skal bruges i de år, I studerer, jamen, enten en rigtig god Windows-laptop, eller så de andre M1, jeg tror sådan en MacBook Air med M1-chippen der. Den der M1-chip, det er det, der er med det, den er. MacOS indeholder en indbygget skærm, læser kaldet VoiceOver. Men det der er med det, det er, at de der M1-chips, så meget som jeg ikke sådan bryder mig om Apple, og den måde, de gør tingene på med deres udstyr rigtig dyrt, og deres accessories og så videre, så må man bare tage hatten af for, at de har lavet en rigtig god processor til deres bærbare. Og når de også kommer i stationær computer og så videre. De er ikke helt lavet til at game på endnu. Men for eksempel, jeg har faktisk lige begyndt at spille FIFA på stream i går, så hvis jeg skulle tænke, at jeg har set noget FIFA-content, subscribe til min gaming-kanal og så følge med på Twitch. Men jeg begyndte at spille FIFA, og der er det egentlig muligt for mig at så tage til events, og så bare tage min PlayStation med, for det her er med at have en stor gaming-computer. Det kan godt være lidt træls, det er kun hvis jeg spiller sådan nogle PC-spil, f.eks. CS og Warzone, så er man jo nødt til at have det. Men i stedet bare spiller casual-spil, så som FIFA eller whatever, så kan den her sagtens trække det i forhold til at køre OBS og så videre. Hvilket nok også burde kunne, når den koster 22.000, ikke? Med en rigtig fin keyboard at skrive på. De har jo så også fjernet, kan man sige, touchbaren heroppe, hvilket jeg egentlig er meget fan af, for jeg har aldrig prøvet touchbaren, men jeg fandt det ikke helt. Function keys, meget bedre, meget mere klassisk. Hvor mærkeligt er det ikke lige med en notch. Men så igen, det er faktisk forståeligt nok, fordi hvis man gerne vil have de her tynde bezels her, og det skal passe hele vejen rundt om, så er man bare nødt til at have det notch der. Fordi at camet, i forhold til, I kan jo se hvor tynd skærm er, du har bare ikke plads til særlig godt cam inde bagved, hvis du ikke har pladsen. Men det er godt nok, det er noget af en den spærrebar, men så alligevel, den er sådan meget firkantet og sådan, altså, den ser meget stor ud og sådan noget der, men jeg tror det er fordi den ikke afrunder nedad. For eksempel hvis man tager min gamle laptop her, der kan man jo se, at den sådan buer lidt ned af, den er tyk her, og så bliver den tyndere her, hvilket lidt skaber en falsk illusion om, hvor tynd den egentlig er. Men at de bare har valgt at så holde den nogenlunde tyk, og så bare sørge for, at der kommer nok gode thermals i. Det er fucking 100. Fordi det der er med det, det er, at når noget bruger meget strøm, så laver det meget varme. Strøm equals heat, ikke? Så når du har et grafikkort, der trækker 3 gange mere strøm end den her, så skal den også bruge 3 gange så meget køling, stort set. Så det vil altså sige, at der bare er blæser i normale Windows-laptops, som bare begynder at spinde, og de skal bare give den gas. Det er også derfor, du kan ikke få sådan en Dell XPS her. Den kan du bare ikke få med særligt stort grafikkort, fordi at hvis du smider grafikkortet i og trækker mere strøm, så skal det have nogle thermals, der fucking siger bazooka. Det er også derfor, hvis du køber en Razer Blade med 3080, så er det ikke det samme 3080, som der er i en stationær, og det er heller ikke det samme 3080, som der er i sådan en tyk MSI-computer her. Det er et, der er dårligere, et, der bruger mindre strøm. Så selvom at der står, det er 3080, jamen, så er det ikke 3080 performance, du får, hvilket er sådan lidt halvmisledende. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg skal sætte den her op, og så eksperimentere lidt. Jeg skal sætte noget OBS op og så videre, og downloade nogle programmer og så videre. Det kan godt være, at jeg skal prøve lidt med Final Cut også. Nu redigerer jeg ikke lige selv med videoer så meget mere, men det kan være, at det skal prøves. Så ja, jeg ved ikke, hvor meget mere jeg har at sige. Jeg håber, at jeg ikke fortryder det køb her. Det må man jo lade tiden vise. Men i hvert fald, så håber jeg, at I nød den video her, og hvis I har nogle spørgsmål omkring den, eller I er lidt stadig uforstående over, hvorfor jeg har valgt at købe den, så skriv ind i en kommentar. Hvad hedder det? Men det er bare fordi, at jeg føler lidt så meget, som jeg har været imod Apple før i tiden, så gør de altså bare nogle ting rigtigt. Og det der med at lave sin egen processor, som ikke bruger lige så meget strøm, som er mere power efficient osv., jamen, det kan man bare ikke komme udenom, at Intel og AMD, det kan de bare ikke være med på. Fordi at de skal lave en processor, der virker med så mange forskellige konfigurationer af laptops og gamingcomputere, så de kan bare ikke lave. I skal tænke på, Apple, de laver måske 20 millioner af dem her. Hvor at AMD, MSI, de laver måske 500.000 af deres gamingbærbare. Og så laver de også lige 500.000 af andre. De har 20 forskellige konfigurationer med forskellige setups af motherboard og chips osv. Hvilket gør, at de bare ikke kan optimere
den samme oplevelse for mange. Man kan sige, at den er der 20 millioner, der ejer. Det vil også sige, at Apple de skal konfigurere den for 20 millioner mennesker. Og så kan det bedre betale sig, hvis det er mange penge i det. Fordi at man skal bruge lige så mange penge på 20 millioner, uanset om det er fordelt ud over 50 laptops eller en enkelt. Så jeg tror lidt, det er den måde, det fungerer på. Jeg glæder mig til at tage i brug. Jeg skal hoppe live på Twitch nu. Husk nu at følge min Twitch, hvis I ikke har gjort det. Og så faktisk lige inden vi slutter op. Vi skal lige lave testen en gang. Det er altså faktisk perfekt. What the fuck? Der er slet ikke noget problem der. Kæmpe cool, mand. Jamen, står I, at jeg skal bruge den nye MacBook 16-tommer eller 14-tommer, så ved I i hvert fald, hvad fantastisk kan passe i. Antisim.dk. Let's go. Tak fordi I så med i videoen, og så ses vi bare i den næste. Peace.